han var kontrollør. Hun skulle i biografen, det hun aldrig prøvet før. Hun rakte ham billetten, som viste hendes mor. Men alting gik i stå, da pigen råbte disse ord. Riv den af, for det er det som jeg vil have. Riv den af, for det siger min mor du skal. Riv den af, riv den frem og så tilbage. Du tror jeg bliver lykkelig, når den første er revet af. Du tror jeg bliver lykkelig, når den første er revet af. Så kom hun i realen, men pjekkede alt for tit. Og skoleinspektøren havde ofte mareridt. Han åbnede protokollen, så blev han ganske hvid. Og sagde, hvad skal vi gøre ved det, som står på denne side? Riv den af, det var lige når pigen sagde. Riv den af, for det er en dag i dag. Riv den af, og de dansede tja-tja-tja. Livet er så dejligt, når den først er revet af. Livet er så dejligt, når den først er revet af. Og siden blev hun luder, hver dag fra 9 til 5. Og hvis det klør i buksen, vil hun gerne tage den frem. Hun rykker og regerer, det er en herlig fest. Men pludselig stopper hun, imens det kører allerbedst. Åh nej, hun stopper, mens det kører allerbedst. Og hør nu, hvad hun siger, det utaknemmelige vest. Dut den på, det må Herman kunne forstå. Dut den på, ellers vil han intet få. Dut den på, prøv en gul og prøv en blå. Jeg vil have en blå, det er faktisk idiotisk ikke at beskytte sig. Men hvis du tager dutten på, så må